Hej og velkommen til Selvtillid er gratis. Og den er gratis, og det er til dig, fordi der er masser af selvtillid. Og hvorfor har du så ikke adgang til selvtillid? Det eneste, der forhindrer dig i at have selvtillid, det er dine egne tanker. Jeg har lavet det her, fordi at jeg vil gerne hjælpe, hvor jeg kan, eller guide, hvor jeg kan. Og jeg har sådan nogle englekort her. Skal vi se her. Og så vil jeg trække et kort til dig. Og med godt råd til, hvad der står i vejen for dig og din selvtillid. Det er sådan en bunke kort her. Så du trækker et kort, som er dagens gode råd til dig, i at booste din selvtillid. Og kortet det er, du skal tænke positivt. Har du mange negative tanker? Det kender jeg godt. Så en god tanke kunne være, at jeg er god. Og tillade dig selv at være god. Og sige, at jeg har lov til at være god. Og jeg har lov til at have det godt. Så alt er godt. Jeg lever efter Louise L. Hayes livsfilosofi, at alt er godt. Og nogle gange bliver jeg spurgt, hvorfor er du så altid så glad? Så siger jeg, det er fordi det er noget, jeg har valgt. Jeg har tænkt mig at lave lidt video her på selvtillid, fordi at vi har alle sammen fortjent at have adgang til vores selvtillid, at vi er gode nok. Og selvtillid er gratis, fordi der er masser af den. Der er masser af selvtillid i hele verden. Og det eneste, der forhindrer dig i at få adgang til den selvtillid, det er dine egne tanker. Så tjek ind her på selvtillid ind imellem. Når du har brug for noget selvtillid, så har jeg lagt en ny video op med et nyt kort. Så dagens kort i dag, tænk positivt. Du kan også være positiv. Hvad vælger du i dag? Vælger du at gå med de glade tanker? Eller vælger du at gå med de negative tanker? For du bestemmer selv. Det er dit valg. Det er dit valg, hvad du vil. Det er der ikke nogen andre, der bestemmer. Du bestemmer, hvad du vil lige nu. Så lige nu er alt godt. Det kan jeg jo sagtens også sige. Men hvis du lige mærker fødderne i gulvet og numsen i stolen og trækker vejret, så er alt godt lige nu. Lige nu er alt fantastisk. Det kan godt være i morgen, eller i går, eller om lidt. Men lige nu er der kun dig og mig. Og lige nu er alt godt. Det er fantastisk. Alt er godt. Alt er fantastisk. Lige nu. Så hver gang du tænker en tanke, så handler dine tanker om det, der skal ske om lidt, eller det, der skete i går. Så lige nu er der ingen tanker. Nu lytter du til mig. Og det er okay, at alt er godt lige nu. I dette øjeblik. Så universets råd til dig i dag. Tænk positivt. Ha' en fantastisk dag. Vi ses igen. Hej.
Hej hej.